det er ikke mange sekunder, jeg har misset. Jo, jeg var lige der, da den løb løbs for mig. Mm. Der har måske mistet 15 sekunder eller sådan noget, ikke? Jeg skal skrive til Hug. Han ligger derhjemme med foden oppe. Nå ja. Det er jeg nu sikkert helt glad for. Come on!